hvis nu der kommer en kunde, der har en pose med lidt af hvert, altså isenkram og nogle CD'er eller nogle DVD'er og noget almindeligt tøj, så har vi nogle forskellige medarbejdere, der arbejder inden for forskellige områder her. Som vi har en sød dame, der sorterer isenkrammen og sørger for, at sølvtøj bliver pudset og at det kommer pænt ud i butikken. Og vi har en mand, der tester lamper og el, elektronik og sådan noget. Og så har vi nogle damer, der sorterer alt det tøj, der kommer ind og får det strøget og sat ud i butikken. Der er altid nogen, der kan bruge de ting, som andre ikke mener, de kan bruge. Så der er ikke noget, der bliver smidt ud, medmindre det er fuldstændig i stykker. Nogle gange er der nogle tøjrester eller nogle rester fra en du eller et eller andet, der ikke kan bruges. Og det bliver sendt ned, ved jeg, til vores anden butik her i Brabrand. Og så bliver der lavet sådan nogle muleposer af de net og det tøj, der ikke kan bruges. Jeg vil helt klart anbefale andre at blive frivillig. Det er, man får meget ud af det, og man gør en forskel.